Kan I ikke prøve at fortælle mig, hvad er egentlig den blå time? Anton, du starter. Det er sådan lidt svært at forklare. Jo, det er når sådan solen står op eller går ned. Den blå time, det er når om aftenen eller morgenen, når der er helt blåt udenfor. Du skal ud, og så skal du se solnedgangen og det. Ja, det handler sådan om dag og nat og dyr og skoven og sådan noget. Vores intention har været at præsentere og invitere børnene med ind i en forestilling, hvor de så er blevet inviteret med ind i processen til at skabe, til at komponere, til at improvisere og til sidst at slutte op med en forestilling, en udvidet forestilling med både professionelle dansere og hele gruppen af børn. Beskriv en oplevelse, du har haft i mørket. Så vi er i gang med det der med lyset nu, hvor vi får noget lys på, mens vi danser. Ja, og så har vi en morgenscene og en aftenscene og en daglig time. Det vi har øvet er, noget sådan til noget, som når vi står op, og noget, når solen går ned. Det er sådan det, vi har øvet. Jeg havde regnet med, at vi sådan skulle danse, da Birgitte og Julie viste os. Det så meget, meget svært ud, men det så flot ud. Vi fik sådan nogle sten, hvor vi skulle skrive nogle ord, som der handler om den blå time. Og så skulle vi så lave en dans til de ord. Så var der, ja, vi fandt på, at vi kunne lave et lys. Men hvis man sådan selv laver noget, så kan man jo også sådan selv være med i det. Så kan man jo mere sådan leve ind i det på en måde. Sådan. Ja, min gruppe den har været med til den der, hvor vi stiller op som sådan nogle planter, og så bliver vi trækket ud. Jeg kan godt lide at danse, så jeg synes, det er dejligt, når man lige får bevæget sig og sådan noget, så det er sådan en god følelse. Det tror jeg bare er dans, tror jeg. Det synes jeg er meget sjovt. Ja, og så synes jeg også, at nogle af de der bevægelser, Birgitte hun viste, de var lidt sjove. Nok når vi danser i de der sådan fire grupper, så er det sådan lidt... Jeg får en god følelse, fordi det er os, der skal starte, og så skal vi så noget først, så kan vi sidde i sådan lidt tid.
Jeg glæder mig meget til at vise det foran min mor. Ja, jeg glæder mig også til sådan at vise det foran alle. Jeg håber på, at min farmor hun kommer. Jeg håber på, at min mor kommer. Altså, jeg er lidt bange for, hvis jeg gør noget galt, men det kan alle jo gøre. Jeg prøver at gøre mit bedste, og jeg bliver ikke nervøs. Jeg er lidt nervøs, men jeg glæder mig også på samme tid. Jeg glæder mig. Jeg er meget spændt. Jeg håber, de synes, det er flot. Ja. Sådan alt det, vi har lært.